I kender måske planten Venus fluefanger. En plante, der med mange munde er i stand til at lokke et bytte til, og simpelthen fange det, når det skulle være kommet for tæt på. Eller i hvert fald på plantemarkedet, se hvordan at i nogle af potterne, der er der de her lange planterør med de rødligste læber, og sådan en lille blad, som er i stand til at lokke insekter til og fange dem i dets rør. Så har jeg nemlig set en vaskeægte kødædende plante. Og dem findes der mange forskellige arter af rundt omkring i verden, som udvikler sig helt uafhængigt af hinanden. Og hvordan kan noget så komplekst som at spise insekter, frøer og endda mus udvikle sig igen og igen og igen? Jo, i mange steder i verden så findes der næringsfattige miljøer, hvor at der er ganske få planter, der kan leve der, kun de mest robuste kan være der, og der er ikke nogen, der trives der. Men hvis man kan få en lille næringsmadpakke, lige snakke lidt på lidt insekter her og der, jamen så får de her kødædende planter simpelthen en konkurrencefordel, og er i stand til at brede sig ud og klare sig rigtig godt. Og herhjemme i Danmark, der har vi faktisk adskillige kødædende plantearter. Blandt andet den, jeg var taget ud for at kigge på i dag, soldug, som dog ikke fandt. Den er nemlig i stand til med sine mange arme at simpelthen fange insekter, der skulle være kommet tæt på, og så begynde at spise af det. Og det gør den ved, at på overfladen af de her arme, der sidder der simpelthen de her rødlige smukke hår med et lille klat for enden. Og i den her klat, der er der nogle duftstoffer, noget sødlig duft, som kan tiltrække insekter. Og så er der nogle enzymer, som vi også ser i os selv, der er i stand til netop at fortære, spise de insekter, der skulle være kommet for tæt på. Og det er altså ikke den eneste kødædende plante, vi har, fordi hvis man er for eksempel på Sjælland og finder en klar sø, så har man mulighed for at finde verdens hurtigste plante, nemlig almindelig blærerod. Og almindelig blærerod, den er i stand til med de små sække i rødderne simpelthen at fange vandlupper, der skulle komme for tæt på ganske få millisekunder. Og så får den lige en snack der. Og på Molsluptråd, der kan man jo også være heldig at finde den, der hedder vibefedt, som igen, meget smuk plante, værd at besøge. Alt det og meget mere kan jeg fortælle mere om, men for den gang vil jeg sige tak for at tage mig med i overvejelserne, og fortsat god dag.